God aften. Så er jeg tilbage. Jeg fik en lille pause. Genstartede min computer. Spiste to stykker rugbrød. Jeg lavede en anden video. Det der kigger på YouTuber hende der. Pøj Rotilady, der står og laver bananpandekager. Så jeg fik gemt alle de der websider. Men jeg vil gerne, jeg vil godt tænke mig at købe noget mere. Drone ting, jeg er mere interesseret i større droner, det er 250 25x25 cm, 250 mm rammer. Jeg er interesseret, jeg vil gerne interesseret op i noget større noget. Men det er også det dyre, større er jo dyre. Så jeg kan jo ikke flyve droner alligevel så, men jeg kan godt tænke mig at lave sådan nogle ting, noget der kan løfte noget. Fragte nogle ting rundt og have sådan store lamper og ting at sære på. Så vi har lavet skitser til sådan nogle cargo-droner, sådan fragt-droner med sådan nogle monster-motor. Men jeg er mere interesseret i sådan nogle heavy-droner, sådan nogle monster-motor, der kan løfte 100 kilo eller sådan noget. Så jeg vil også gerne, for det koster, man går fra det her op til det andet, det koster selvfølgelig lidt mere. Men altså en motor der kan man få for 400 kroner, det har jeg jo så råd til. Så de der store motorer, jeg kigger på, det er sådan nogle, der koster $1000 stykket, altså koster mange $100 stykket jo. Der er en propel, som koster flere tusind og sådan noget, det er sådan noget andet. Det er heller ikke det, jeg kigger på nu, det er bare noget i den større ende. Det er ikke de der T-motor, det der med kæmpe 26 og 32 inch carbon propel og sådan noget. Der er nærmest en meter lange, det er ikke sådan nogen endnu, men det er sådan noget større noget. Men jeg fik gemt, jeg lavede en folder der, og gemt de der websider på min egen computer, så jeg kan finde dem igen engang. Så ellers må vi fortsætte en anden dag. Jeg vil gerne lukke det ned, fordi jeg har 50 andre, og en masse andre websider, jeg sidder og laver noget andet. Og læser på Wikipedia, har en masse åben. Så vi lige går videre med, så gemt. Jeg har gemt de her. Den her 400, er den her 860 kV motor. Men så den skal være meget større, de der EC. Den skal EC helt op til 80, så den har burst 77,8. Så den skal have sådan nogle de der ESC helt op på 80. Så det har jeg ikke fundet endnu. Denne her 900 kV motor, den har op til 60 eller sådan noget, par 60. 65,5. 66 A peak. Så det har gemt, der var en flight control, der var sådan en ramme, der er mange, der er jo hundredvis. Men jeg er mere interesseret i noget større noget, de synes store ramme, det er fint nok det her til at starte med. Det er den der lyserøde, jeg synes står meget sjov. Det er så billigt, der jeg købte som ikke bedre, og det koster så tre gange så meget. Den her ramme, det er også en helt anden en, det er sådan en professionel en. Det kan jo koste 10.000 kroner og putte ud. Man køber jo ikke sådan en mega billig ramme med noget lyserød plastik på, så putter på 10.000 kroner dele på. Så det er derfor også, man køber en ramme, er jo helt vildt vigtigt. Og du ser, de der motor der, de kan jo presse helt op til 3,8 kilo, sådan, så det er lige meget varme. Rammen vejer 200 gram eller 400. Nej, den her motor kan løfte, ikke løfte, men den har pull på 4,3 kilo eller sådan per motor. Og den anden der, men den der med 10 tommer, det var næsten 5 kilo eller sådan noget per motor, altså. Nej, med 10 tommers propeller her, 10 inch, laver den 4,7 kilo pull. Trods at tryk 4,7 kilo per motor, altså det er 20 kilo. Det er altså 20 kilo, den kan trække, men det betyder altså ikke, den kan altså ikke løfte 10 kilo eller sådan noget. Det kan de altså ikke. Men der skal nok kunne løfte noget der, man flyver heller ikke rundt med 100% power på sådan en. Så den er man bare i
50% power løfter den 1,3 kilo. 50% power løfter den. Sådan, jeg har ikke fundet endnu. Sådan en sådan en Fly F-Season Fly Controller. Der har 60, jeg kan ikke huske hvilken en, der havde højst. Jeg bare gav dem alle sammen. Den havde 60, og den har 4x50 med 60 børse. Den er for lille til den anden, og nu gemte den lige ved at åbne. Og hvad den der, den er så... Den er 4x60 og 70, så den kan godt... Den kan godt løbe, den her motor der, den kan godt den her. Så nu står jeg ikke lige og skal købe, nu garanteret ganske udmærket den her. Det var så 4x60 og 70, men altså man kan købe sådan nogle EC, man kan købe den løs. Man kan købe 4 EC på 4x4 sag. Det kan man også købe. Jeg ved ikke, hvor de er. Jamen, det er det, jeg skal finde ud af. Den her, det er sådan en 2500 mW. Det er sådan en videosender. Sådan en til at putte FPV-kamera på. Og så et videosender. Sender den 2,3 watt. Eller 2500. Det er det højeste, jeg har set indtil nu. De ligger under FPV-systemer her, så men det gider vi ikke at kigge. Vi vil kigge på drone-del. Vi vil kigge på multirotor parts. Der ligger flight controller og motor og rammer. Og andet sikkert også. Og så begynder man at få de der fire motorer for $100. Så kan man få rabat og sådan. Så nu ved jeg ikke, hvilken er 405 mm. Jeg tror, det var den her. Det er CX10-ramme, hedder den. Jeg tror, det var den, jeg kiggede på. CX10, sådan en der. Det er i hvert fald en god ramme. Så altså, man putter ikke 10.000 kroner på. Man køber ikke en billig ramme, og så putter 5.000 kroner at betale på, det giver ikke rigtig nogen mening. Altså man kan godt bare købe den her for sovskyld. Og samle, jeg bruger den jo med grunden på video til at vise. Så den er jo bliver fint nok, jeg synes den er meget god. Så. Men altså der skal være plads. Der skal være plads på den til den der. Flight controller, også video senderen og ting og sager, der skal være plads inde i. Så sætte tingene, der er der nok bedre på den her. Der er bedre plads inde i, der kan også sidde batteri inde i også, hvor sidder batteriet så ovenpå normalt. Så der er masser af plads inde i, til alle mulige ting og sager, man kan putte ind i. Til den der FC og og kamera og ting og sager sådan noget. Så hvilken flight controller der er god, det ved jeg ikke. Jeg fandt den der. En af dem. Den der HAK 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 RC. Den er 4x60 60A med 70. Så leder vi efter noget 4x70 med 80. Så altså, nu crasher min computer også. Nej, fordi der står ikke så meget. Man kan ikke lige læse den ud til at åbne det. Hvad er der i? Hvor mange af de der ISC'er der? Ja, se der står 70 af. Den kan 70 af, den der. GIP AC 70 af.
Men om det er i 4x70 med 80 i burst, det er det, så det er sådan en her. Det kan den der, den kan tage den store motor her. Den kan tage den her. Som går op til 77 eller sådan. Det går maximum current 77,8 af. Næsten 80, 1800 watts. Det er den her, der er god til 10 inch propeller. 10 inch propeller trækker den 4,7 kilo. Så skal man have sådan en, der kan gøre 4x80. Det kan så den der kan tage 4x80 i kun i 5 sekunder. Altså. Så det må også gerne være, må også gerne være 80, 4x80 med 90, må den også gerne være. Det har så været bedre, fordi så kan man så flyve længere tid sådan lavet til 4x80. Så det har været med, om det er forstået, det har jeg jo ikke forstand på. Det har jeg jo ikke forstand på. Så vi kan lukke, der er for meget åbent nu, vi kan lige lukke, det er den på 50, lige lukke den ned, jeg har gemt den. Den har jeg ikke gemt i min egen map, og det vil jeg ikke gøre, jeg vil lige gøre det, når jeg stopper med at optage. Så jeg kan også lige vende, jeg gør sådan her, så kan jeg gemme den der. Bookmark på min maps, sådan gemt. Den kan gøre 4x70. Med 80 i burst, kun 5 sekunder. Den er designet til noget, der hedder DJI Air Unit, som jeg ikke ved, hvad er for noget. Så meget af forstand har jeg, så jeg kan ikke rigtig forstand på det. Så der er en USB udgang. Så man skulle gerne være noget software. GIPRC, men det er så nok også kendt med. Der skal være noget program til en bærbar computer. Man kan simpelthen, man skal indstille det der. Så 4x80 af. Så den kan 60, og så op til 80 i 10 sekunder. Den anden den er 80 i 5 sekunder. Så den kan tåle 80 dobbelt så lang tid, 10 sekunder. Men laver 4x60, og den anden, den havde 4x70. 4x70 konstant. Så den er bedre, den her. Men der kan godt være, at man skulle gemme den alligevel. Men tager mange timer. Der står 65. Så den er 45 cm. Så den er næsten 40. Den er større end den anden ramme. Og den er 45, 512, 452. Den er så lige en lille smule større.
en par millimeter større. Den er så anderledes i arm. Den har sådan en forstærkning på. Så det er nok også en god rom. Den er forstærket i armene. Kunne godt være en god fordel. Så der var en lille smule mere på 100, altså det er så meget, det er så op til